Kom ind. Sæt dig ned, Ole. Jeg går ud fra, at du ved, hvad det drejer sig om. Nej. Jamen, Bente, jeg havde håbet på, at du ikke har set dig. Jamen Ole, du kan jo nok forstå, at vi ikke kan have den slags her. Vil du ikke nok tænke over det? Nej, Ole. Farvel. Jeg har alligevel ikke lyst til at spise det hele. Eller den her, altså glæder mig til hele ugen. Farvel. Kan vi ikke lige tage den op, den knækkede? Det går ikke, for jeg lavede sådan lidt under dit ansigt. Jeg vil ikke lyst til at spise det hele. Ej, ikke så meget. Filmer du? Fuck din skid. Misse chat.